Hej. Hej. Det var sgu lige Hartmann og Chris. Det var, var fanget i en bil. Og vi har sgu bare lige en lille opfordring til jer, der ikke lige har fået købt billet endnu. Til Minsvins. Ja, kan I ikke lige gøre det? Også fordi, at det har jo været lidt hårdt her med salg og corona og sådan noget. Man ved sgu ikke lige, må vi ikke. Nu må vi. Nu virker det sgu til. Men det er ikke kun det, der har været hårdt, Torben. Det har faktisk været dobbelt hårdt for os, fordi der er så mange mennesker, der er blevet skilt. Og det er nemlig det, der er bedst. Ja. Fordi, og det er selvfølgelig mest trist for dem. Det er det jo også en lille smule synd for os. Men også fordi, at vi troede jo, dengang vi startede de her mensum-universer, ja, nu laver vi noget, det er nærmest bare polter at bestemme. Vi har fundet ud af, at det er jo par. Det er parterapi, det vi laver. Ja. Det er simpelthen folk, der skal ind og sige... Par er vores bedste kunder, og vores bedste kunder... De går fra hinanden, og kan ikke holde ud at være mere sammen med hinanden. Altså, selv de par, der ikke er gået fra hinanden, har jo sittet loven af hinanden i et år nu. Altså. Og har fokuseret på hinandens fejltagelser, men har begået den kæmpe bøjler, at de ikke har grinet af hinandens fejltagelser. Ja, og det er jo det, mensum-universet hjælper dem med. Men det er at grine ikke så meget af hinandens fejltagelser, men af den enes fejltagelser. Det er nemlig det. Men der skal man lige huske, der har vi jo taget noter, imens vi har været indespærret sammen med vores koner. Så på den måde har vi jo et exceptionelt godt... Altså, det var ikke exceptionelt godt show, for det var jo færdigt i forvejen, så blev det udskudt. Så nu er det bare blevet bedre. Så det vil lige sige, hvis du nu er en af dem, der rent faktisk stadigvæk kan holde din partner ud. Hvis du tænker, jeg elsker dig stadigvæk. Jeg kunne sgu godt tænke mig at tage ud og grine sammen med dig og grine lidt af en anden vej. Så tager du bare lige partneren ned i kommentarsporet. Så kan jeg nemlig finde det link til billetsal, som også ligger i kommentarsporet. Eller hun kan. Og så kan I sgu da grine lidt af den. Hvis du mener, der stadigvæk er håb for dit parforhold, så køb billetter til mensum. Hvis du mener, der ikke er håb for dit parforhold alligevel, hvad har du så at tabe? Hvad har du så at tabe? Ja, det bliver godt. Vi lover, det bliver dejligt. Det kan være, det bliver et godt sted at møde nye partnere. Der er masser af andre, der er i gang med at blive skilt. Vi ses i efteråret. Hej.